blev samarbejdspartner for en af verdens største fodboldturneringer, Danacup. Med hele 20.000 fodboldspillere, 10.000 supportere og 4.000 dedikerede frivillige er Danacup en begivenhed i verdensklasse. Her har du chancen for at få din forretning i rampelyset før, under og efter turneringen ved at blive en del af vores goodiepack. Det er en enestående mulighed for at styrke synligheden for din virksomhed og nå ud til en bred målgruppe. Det er hurtigt og nemt. Din selvbud kommer lige i lommen på deltagerne i uge 30 og hele året rundt til de frivillige og ansatte. Bliv samarbejdspartner allerede i dag og hør mere om dine fordele.